Hej. Jamen, nu er jeg færdig inde ved DBA 2013, og står inde ved cirkusbygningen og venter på Jan. Og det har været fuldstændig fantastisk. Og sjovt og lærerigt og syret og alt muligt. Og jeg har mødt alle dem, jeg gerne vil møde. Der var ikke rigtig mulighed for at få nogle kys. Og det var faktisk fordi jeg ikke havde lyst til at have noget med sygdom at gøre i aften. Kunne jeg mærke. Så søde dig, jeg har tænkt på dig. Men jeg kunne simpelthen ikke have fokus på de grønne kys. De har været på min taske. Men det var ligesom ikke der var sgu ikke en anledning til at spørge nogen. Så mission not accomplished. Men hvor har jeg fået meget andet ud af det. Og nu venter jeg bare på min mand, og så skal han få så mange kys. Og de bliver frække, og de bliver glade, men de bliver fandme ikke grønne. Så mission not accomplished. Det må jeg bare lige sige. Men en fantastisk aften, og kæmpe goodie bag. Kæmpe. Det er vildt. Men kys til jer.